alle sammen, og velkommen til den her video. I dag laver mig og Lisbeth åbning på Apple Watch. Jeg laver på iPhone 15, og jeg laver på Apple Watch. Og hvis I vil se Lisbeth åbne sin, så gå ind på Lisbeth Stinggaard. Og hvis I gerne vil se Luna åbne hende, så hun står derovre. Så gå ind på Luna. Betuna. Men vi vender lige tilbage, når vi har åbnet det. Så er vi tilbage. Jeg starter med den. Og jeg starter med Apple Watch. Det er Lisbeths iPhone-kasse, det her. Ja, det er min iPhone-kasse. Hvis I gerne vil se min video, hvor jeg åbnede en iPhone, så gå ind på min kanal under videoer. Der ligger den klar til jer. Jeg har set mit Apple Watch ser sådan her ud, men jeg skal lige. Der er min telefon her. Det er min fisk og telefon. Det går ikke lige at sidde fast, så lidt ekstra tape kan altid gå. Sådan her. Vi skal lige gerne med sin fundering. Og husk alle sammen at abonnere og like alle videoerne og se dem, så vil jeg sådan her. Og nu er vi tilbage. Det var bare lige min mor, der kom for mig. Så det er min. Ja, det er min. Og nu skal vi til alle tingene dernede. Så tager vi alle tingene. Og jeg har sådan en cleaning ting. Jeg har cleaning-sæt og skærmprojekt og palteglas, kan være det. Jeg starter med cleaning-sættet her. Så vi river den bare. Okay, vi starter med den her, kom ud til tribo til allersidst. Og så to right. Så vi kan starte med den. Vi har en klar en rød klud, og så har vi den her. Vi har en tør klud, og den her. Så vi starter med en rød. En tør. Der har vi klistermærket her. og så tager vi klisterbåndet. Så skal vi have panteglas på. Jeg laver på iPhone 15, og jeg laver på Apple Watch. Og hvis I vil se Lisbeth åbne sin, så gå ind på Lisbeth Stinggaard. Og hvis I gerne